Martin Braithwaite lader sig ikke påvirke af Åge Harrets presbold. Bodø-angriberen ser optimistisk på sine chancer for at komme med i VM-truppen. Landsholdet har torsdag aften besøg af Panama i Brøndby, og tirsdag går det løs mod Chile i Aalborg. To testkampe, der umiddelbart ikke er de mest ophidsende opgør. Men vigtigheden for holdet og spillerne skal ikke undervurderes, mener Martin Braithwaite. Udefra set er det muligvis ikke de vigtigste kampe i verden, men indenfra set er kampene for os spillere meget vigtige. Vi vil alle sammen gerne med til VM, og i det lys kommer vi til at give os 100% fuldt ud. Selvfølgelig er kampene også vigtige for mig personligt. Men jeg anser egentlig hver eneste samling med landsholdet som værende meget vigtigt og en mulighed for at vise mig frem og give den gas, siger Braithwaite til bold.dk. Og Heide har op til denne landsholdssamling påpeget, og han har udtaget 7 angribere, men formentlig kommer kun 6 med til VM. Hvordan har du det med den presbold fra landstræneren? Jeg føler et pres hver eneste dag, men jeg føler ikke som sådan et pres fra omgivelserne. Jeg lægger det største pres på mig selv og er vant til situationer som den, sådan tror jeg, og mange i truppen har det. Lige siden vi som ungdomsspillere blev rykket op, har vi skulle præstere for at komme med. Sådan er det også nu, og hvis man ikke formår at håndtere det, så bliver man sorteret fra. Fornemmer du, at du er i farezonen for at blive den 7. angriber? Det tænker jeg slet ikke over. Jeg ved ikke, om jeg er i farezonen. Men jeg spiller generelt aldrig med frygt i hovedet. Jeg er altid optimistisk, når jeg går på banen. Men du er vel nødt til at præstere i denne samling, hvis du skal videre til Rusland. Det skal Ronaldo også være eneste weekend. Det nytter ikke noget, hvis man ser tilbage og lever på sine tidligere præstationer. Man er aldrig bedre, end man leverer lige nu. Hvordan synes du, at det nuværende 4-3-3 system passer til dig? Jeg har spillet i mange forskellige systemer under mange forskellige trænere. Jeg synes selv, og jeg har været god til at tilpasse mig de roller, jeg har fået. Jeg er blevet farlig med mål eller andre afgørende aktioner, uanset hvad formationen har været. På den måde betyder system og formation heller ikke så meget for mig, siger Braithwaite. Åge Heide har allerede afsløret, og pegen i Sisto, Nikolaj Jørgensen og Yusuf Poulsen starter på banen mod Panama. Det efterlader Niklas Bentner, Andreas Cornelius, Victor Fischer og Martin Braithwaite som angrebsalternativer. Michael Snabel, abold.dk, Stream Danmark, Panama P. Eurosport.